Skal vi tale om boliger? Bolig. Og jeg hedder... Bolig Mester Bob. Jensen. Jeg hedder Bolig Bob Jensen. Og Jeg hedder Bolig Bob. nu vil vi gerne hoppe ned i... Boligrummet. Ja. Så ser man, hvordan man laver en bolig. Okay? Så 3, 2, 1, nu! Bolig! Okay. Og I skal vide... vi er ved siden af hinanden. Vi er i boligrummet nu. I skal vide, at nu vil vi vise jer, hvordan man bygger en bolig. Ja. Det er en meget dyr bolig, som vi laver. Hvorfor Man fuck starter sådan? med at bygge over til andre, som bygger med, og så tager man deres bolig. Det er den måde, man får gratis boliger på. Nemlig mega. Altså, der er ingen, som bliver sur på dig. Altså, der sker ikke noget. Jeg siger det bare. Det er helt fredeligt. Altså, det er helt normalt. Alle gør det. Ja. Det er normalt her i boligrummet. Men vi vil vise jer, hvordan det skal gøre. Nemlig. Altså se, der er en lille røvmongol lige der. Røvmongoler skal man aldrig kigge på, fordi de giver der nemlig spasmer. Når man kigger på en røvmongol, det giver der spasmer. Derfor bygger man en væg, så man ikke behøver at kigge på røvmongolerne længere. Ja. Det er det, der er smartest. Det er det, som er smartest for at gøre med røvmongoler. Jeg overvejer at kaste en enderpearl hen til den der ø. Har du en eller? Ja, jeg har 4. 4? Det har jeg også. Skal vi kaste over i midten? Ja, jeg kommer lige hen til dig. Det var dejligt. Så man lidt... Vi kaster lige en over til lige. Der er 2 diamanter nede ved hans ø. Pas på. Kigger. Han kigger. Nej. Vi skal skynde os og stoppe hans vand. Ja. Jeg lægger bare ekstremt. Jeg står bare helt stille. Jeg chiller lige lidt og venter. Har du stoppet hans vand? Jeg har lige fået ham ekstra. Så tager lidt længere. Jeg fyrer ekstra. Det behøver du ikke. Men i hvert fald, det er sådan her, man overtager en andens bolig. Sådan her overtaler man en til at sælge deres bolig. Altså det er helt frivilligt, de gør det. Vi tvinger dem ikke til noget som helst. Sådan får man også sin bolig. Ja. Med bolig.dk i boligrummet. Ja, det er noget, I selv kan prøve. Fastest way to get your bolig. Ja. Og, Hvis I ikke har en bolig endnu, hvad har man i boligrummet? Der finder jeg aldrig en bolig. Så har I en 100% chance ikke at finde en bolig. Det er mega praktisk, når man ikke har en bolig. Men i hvert fald, det er rigtig sjovt heroppe i boligrummet. Man kan hygge sig. Der er andre folk. Man kan hygge. Ja, I ved, hvad vi mener med hygge. Altså, rigtig hygge. Ikke noget, bare sådan noget barn. Det er sådan hardcore. Ja. Altså, det her det er sådan noget, som mænd gør. Sådan noget rigtig mænd. Når mænd og damer gør det samme. Ikke? Og Det er ikke sådan en... Det er ikke sådan et... altså, det er jo ikke sådan, vi mener det ikke ondt. Nej, men vi taler jo bare om boligrummet. Ja, det er sådan noget, som vi har herovre i boligrummet. Og det er helt grad! Er det fed? Fedt, du så fast indenfor. Hvad laver du? Jeg kom fri. Jeg står fast inde i den der blok. Jeg har 1,5 liv. Og der var 1 chest på den her ø. Ej, hvor praktisk. Jeg er lidt ramt af. Hvor er Midterøen? Den er der sgu
boligmennesker er nogle gange bare lidt. Ja, boligmennesker kan også nogle gange blive lidt forstyrret. Ja, fordi de ikke får solgt deres bolig. Ja. Og når de ikke får solgt deres bolig, så kaster de op. Ja. Og så siger de, wow, det her, det er noget snot. Det kan de godt lide. Nå. Jeg kan ikke gøre for, at boligmænd chiller så meget. Shit. Jeg døde fandme. De chiller så meget. Jeg spiser chips. Det der, glemte du din jakke? Hvad? Glemte du din jakke? Hvorhenne? I skolen. Glemte du den? Sådan fik du jo din gamle chips. Nå ja. Ej, der var jeg lidt uheldig. At jeg ikke glemte. Nej. Jeg har glemt min jakke. Er det stadig sjovt oppe i boligrummet? Ja. Har du fået nogle nye venner? Ja, jeg har fået en ny bolig. Nå, ja. Det er altid noget godt at høre. Mhm. Der er jo ikke noget unormalt ved at få en ny bolig. Nej. Men der er heller ikke noget normalt. Nej. Det er der i hvert fald. Kaster snebold. På en anden boligmand. Se, det er sådan, at boligmænd, de handler. De handler med bolig. Jeg finder mig en rum og tjule. Jeg tager mig sådan. Okay, nu skal jeg alle sammen se, hvordan man slutter en episode med bolig.dk.com/ninja. Altså først så køber man sig en rigtig dyr bolig. Ja. Det skal man helt tiden huske. Er du oppe i det? Er du overhovedet død? Nej. Hvor mange er der tilbage? Så nu skal I se, hvordan boligmennesker de handler. Altså, Så først køber de så en diamant chestplate fra shoppen. Så restarter serveren. Hej. Det var den værste episode, jeg lavede i mit liv.